Hej og velkommen til endnu en video her på kanalen. Det jeg lige skal sige med denne her video, det er med hvad jeg har lavet som sidste lavet video her på kanalen. Og hvis I kan høre sådan lidt støj i baggrunden, blandt andet trafikstøj og pipen, så er det fordi mit vindue er åbent. Men det jeg skulle med denne her video, det fortæller mig, at jeg har lavet som sidste, det er torsdag, der hvor jeg er ude og gå ud. Tre gode ture om aftenen. Først så ville jeg egentlig gå, fordi at jeg så kunne lade min telefon blive herhjemme, så jeg kunne få brugt noget data og få hentet nogle spil til min PlayStation. Og så kunne jeg gå imens, eller gå en tur, mens jeg blev fikset. Og så første gode ture, det var egentlig bare her i området først op til, ja, nu kan jeg ikke engang huske, hvor jeg gik hen, men op. Jeg tror faktisk, jeg gik op næsten helt op til Skødstrup skolen og så tilbage, hvor jeg så gik tilbage for at tjekke, hvor langt spil der var kommet. Og der havde det kun fået brugt eller fået hentet 4 GB på lidt over en halv time. Og den gode tur, det var en god tur på 3 km. Anden god tur, så gik jeg op til, at det var den lokale butik, der var 365. Noget af en omvej, hvor jeg først gik op, egentlig først forbi butikken, så til Skødstrup stationen. Så for letbanen, og så gik jeg egentlig tilbage til 365. Og det jeg skulle i 365, det er egentlig at få købt nogle mangoer, hvor jeg så fik købt 6 mangoer. Og grunden til at jeg skulle have mangoer, det er fordi, at lige nu i 365, der koster det 3,65 kr. Jeg har aldrig købt dem så billigt før. Og det kommer nok aldrig til at ske igen med de her prisstigninger, der er lige for tiden. Så nu når man tænker på alle de her priser, de stiger, og jeg har aldrig set dem til 3,65 kr. Før så skulle jeg udnytte, at de var på tilbud, så derfor købte jeg 6 styk. Og grunden til, at det kun blev 6 styk, det er fordi det hedder maks 6 styk per kunde. Og så gik jeg hjem med dem, og så gik jeg en tur igen. Første god tur, det var som sagt på 3 km, så anden god tur, det var faktisk på 5 km. Og sidste god tur, det var på 12,5 km alt i alt for alle 3 gode ture. Så ja, det jeg lige står og regner på nu, det er hvor langt jeg gik. Anden gode tur, der gik jeg 4 km, hvis man kun tager det hele kilometer. Men hvis man tager alle de der tal, der er efter kommaet, for eksempel 5,75 km for at tage et eksempel, så hvis man regner det alt det samme, så bliver det til lige omkring 12,5 km. Jeg gik samlet set. Og det var det eneste, jeg faktisk lavede torsdag. Så i går fredag, der var jeg selv skrøstret alene en tur til Fed Fredag for at høre Magtens Korridor, som det eneste jeg lavede i går fredag. Så og det var rigtig hyggeligt at komme, eller rigtig fedt, eller hvad man kan sige, at komme ind og høre Magtens Korridor, for det er nogen jeg længe har gerne vil ind og høre live. Så det var mega fedt.
Seo. Men ja, det var sådan set alt, hvad jeg skulle med den her video, bare at fortælle, at jeg har torsdag gået 3 ture og været de 365 for at købe 6 mangoer, og så i går fredag for at komme til fede fredag for at høre Magtens Korridor. Når det bare er to ting, jeg skulle fortælle, så bliver det lidt langtrykket, men ja, men det var i hvert fald alt, hvad jeg skulle med den her video, så hvis du kunne lide videoen, giv den et like. Hvis du ikke kunne, så må du gerne give den et dislike, men gør du det, så vil jeg gerne have en kommentar med, hvorfor du gør det. Og nu når du også alligevel skal kommentere, så må du også gerne kommentere med, hvis du har spørgsmål, idéer til at se alle videoer her til kanalen, eller andet du har på hjertet at skrive. Eller så abonner, subscribe her til kanalen. Det vil jeg faktisk sætte stor pris på, hvis du gad gøre det som minimum. Der er der i rundt tal 90% af jer, der ser mine videoer, som ikke har gjort det endnu. Og så kan du også trykke på klokkeikonen, så går du nemlig aldrig et klip af nye og kommende videoer. Jeg ligger op her på knæen, når jeg lægger det op, og det samme med livestream, så du så får en notifikation om det hver eneste gang. Men nu vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad os med. Til dem, der ellers er med. Husk at like og subscribe og kommentere og alt sådan noget. Og mit navn, det er Daniel Hastrup Hansen, og det er også det, min kanal hedder. Jeg har ikke haft noget at kalde mig selv hele min kanal endnu. Men igen, tak fordi I gad os med. Husk at like og subscribe og kommentere og alt sådan noget. Og så ses vi bare i kommende og fremtidige videoer og livestreams og sådan noget. Hej hej.